Hallo, så er det sammen. Så er vi inde og spille Money Walls, og jeg har ingen anelse om, hvad vi skal. Men vi er sammen med Kovates og Saki. Yeah! Yeah! Der er en masse zombier her. Skal man bare løbe ind til dem? Oh, ham der er min mate, har allerede svært. Det er nok et kit, han starter med. Åh, men altså, det skulle jeg også have gjort, Kova. Du havde jo valgt et andet kit, fordi du følte, at du var bedre end alle andre på det punkt. Jeg har taget scout, Kova. Jeg har taget Money Man! Skal vi opgradere noget af de der jern der? Ikke i starten. Det okay. Fordi du har en rimelig stor risiko for at blive slagtet. Altså, jeg har 40 stykker jern. Skal jeg ikke bare op? Du kan godt, men jeg vil... Jeg gør det ikke, Kova. Jeg går ned og køber ting. Totalt egocentreret. Det er fint. Så kender man dig igen. Det er altså en flot konge, vi har. Tak. Ikke dig, Kova. Men tak alligevel. Vi skal ud og tænde iron, og det koster vist 32 stykker per vi skal tænde. Eller det er guld, undskyld, vi skal tænde guld, sorry. 32 stykker? Ja, 30 stykker guld. Nej, jeg kommer til at købe to chestplates, det mission. Hvor leder? Ja. Kæmpe noob. Skal du have en? Jeg har. Okay, jeg dropper den der. Tag den. Jeg vil ikke have den. Der er to guld generators tændt. I kan bare følge de der i gulvet for at komme derud. Ja. Okay. Hvad skal jeg bruge mit jern til? Andet end... Bare ting og sager. Jeg har købt armor og guldrødder. Hvad skal guldrødder? Vi bruge for at tænde diamond generatoren? Der skal du bruge guld. Der er jo farligt, den. Ja, der er rimelig farligt. Du har ikke købt guldrødder, vel? Ja, der var bare fire, så ja. Tænd dit maltræ. Jeg tændte den ene. Er det ikke godt, Kova? Det ved jeg ikke. Okay. Fordi hvis man kun har de her to, så behøver man, kan man bare stå i midten af mellem dem, og så samle dem op fra hver sin side. Og nu er der tre, så nu er der sådan rimelig hæftigt. Hvorfor siger du ikke sådan noget, Kova? Inden jeg laver sådan en kæmpe rookie mistake? Fordi jeg er jo ikke vant til at spille med noobs. Ej, men... Hvor meget guld skal vi bruge for at tænde? Jeg ved det faktisk ikke. Jamen, nu har vi tak. Det var flot, Saki. Kæmpe flot. Tak. Der er en, der er død. Noob. Jeg tror faktisk, det er meget godt at starte med et svær. Jeg har købt et svær, Kova. Ja, det er godt. Okay, så diamanterne er ovenpå. Ja, du skal op i den der, hvad det hedder? Det koster 16 guld, og jeg har kun 15. Nej. Nice. Jeg har et stykke demission, jeg kommer og hjælper dig. Okay, det er ovenpå. Okay. Skal jeg op i den lige ting? Ja, det tror jeg. Ja, du skal op i isen. Okay. Is på. Ha. Hej, Demis. Hej, Saki. Giv mig dit guld. Mange tak. Og væggene falder om 7 minutter nu. Jeg er slet ikke klar. Hvilke gear skal vi have, for det er, at vi er klar til, at væggene falder? Altså, et eller andet sted er gearet hovedsageligt, eller det er tæt på at være ligegyldigt, fordi man løber alligevel bare ind, og så tager man emerald. Så hvis der er, man først får kabret den der emerald, eller de fire emerald generators inde i midten, så har man vundet. Okay, så det er det, vi skal gøre. Ja, men det kræver selvfølgelig, at man har noget at slå med, når det ligesom bliver tid. Jeg har tvær. Ja, måske et bedre svær end det, du har. Vi skal bruge nogle diamonds, så jeg kan købe noget iron, dreng. De har ret meget stensvær heroppe, zombierne. Ja, det er rimelig hæftigt, når man når dertil. Hvor mange har vi tændt af diamond generators? En. Er det værd at nakke de der mobs, eller skal man bare prøve ikke at blive ramt af dem? Skeletter er vigtige, tror jeg, at få dræbt, fordi at de kan... Det er rimelig meget skade. Zombier kan man bare skubbe væk. Ja. Eller løbe fra. Okay, hvor meget guld skal vi bruge derop, Damish? Før det går. 16 for at tænde 1, men jeg ved ikke, om vi skal tænde mere end 1. Tænd 2, tror jeg, men... Spørgsmålet er, om... jeg skal ud herfra. Om vi kan nå ligesom at samle nok diamonds til at bruge det til noget fornuftigt alligevel. Der er tid på. 5 minutter, dreng. skal vi beskytte vores konge med et eller andet, eller er det bare... Det er nok en god idé. Nogle blokke. Man kan få sådan et obsidian starter kit, men ellers så bare nogle bricks, fordi folk køber alligevel ikke pickaxe. Gale, en mur, der er blevet købt. Hvad nu? Det er, har du set? Det er ren Berlin-mur, vi har foran vores konge, altså. Snapperino. Er der nogen, der kan give mig noget mad, fordi jeg har ikke lige været så smart? Jeg kan godt droppe dig noget. Kan du hoppe ud af klumpen? Jamen, jeg... Her. Tanke. Sådan der. Så er der næsten mur nu. Nu samlede Saki maden op, men selvfølgelig... Nå, tak for mad.
Det var så lidt. Må jeg få et stykke? Et stykke med kova. Jeg køber et stensvartang. God idé. Er chainmail, er det BF? Ja, det er det nok. Jeg hopper op og tager nej, det var rimelig diamanter. Okay, jeg skal altså også have sådan på diamond. Hvad med en kiste? Skal vi købe sådan en? Bare sådan, så vi har et eller andet sikkert sted. Nej. Det eneste, du mister, når du... Nej, du mister det hele, når du dør, gør man ikke? Jo, det gør man. Jeg ved ikke. Nej, jo, måske. Du lyder ikke så som en strategisk mastermind. Vi plejer ikke at købe kister, lad mig sige det sådan. Men plejer I at vinde? Vi har spillet 3 spil, tror jeg. Vi har vundet 2. Det er jo ikke 100%. Nej, men første gang vi spillede det, der skulle vi jo lige have en idé om, hvad det gik ud på. 4 minutter. Så man kan jo sige, at vi klarer det udmærket. Det er dog nok nogen, der vil mene. Okay, du er ikke en af dem. Det siger jeg ikke noget. Jeg fik et golden apple på vores mate, han er base. Hvorfor har han et tandet gear, ham der? Fordi hvis du bladrer videre, når du går ind i de der kategorier, så kan du få en tandet gear. Men hvorfor er det, jeg ikke får sådan noget at vide? Fordi jeg troede, du kiggede. Amen. Du har også fået enchanted svær. Jeg kommer med at behandle noget diamond damage. Ja. Er der 2 af dem tændt? Der er kun én. Hvad var det? Det var 16 stykker guld, ikke? Jo. Hvor er det skaffer jeg? Altså, jeg har det, hvis det er, men... Nå, men du har bare ikke lige lyst til at hjælpe holdet. Jamen, fed teamspiller alligevel. Man bruger ikke rigtig diamonds til andet, end at skulle købe en pickaxe. Jeg har 15 diamonds. Er det kun de der emeralds? Er de så vigtige? Du kan købe alt andet end en pickaxe for emeralds. Så det er vejen at få dem hurtigt. Det lyder ret vigtigt. Ja. Det lyder ret vildt. Okay. Hvor meget guld er Rino her? Jeg har 22. Hvad skal jeg altså gøre med de 22 kroner? Skal jeg bare smide med lava, når det ikke er vigtigt? Ja, gør det. Du gjorde det ikke, vel? Nej. Nå, jo. Du kan købe nogle golden apples. Nå, er det godt? Så jeg har et. Ja, det koster 2 stykker guld, så det er ikke fordi, det er det dyreste, men det er da meget smart at have. Jeg kan også, så kan jeg ikke opgradere vores diamond generator. Nej, så kan man bruge diamond. Prøv, jeg tænder en ny. Ja, gør det. Der kommer bare til at være rigtig mange mobs. Ja. Yeah. Men ellers, spar diamonds op og køb en diamond pickaxe, fordi den bliver rimelig essentiel, når det er, vi skal... Okay. Når det koster skal, sådan en satan. 10. Så okay. Kan vi nemlig... fordi man kan ikke købe pickaxes for emeralds, men man kan købe alt andet for emeralds. Der er altså 2 minutter nu, Koba. Nu skal vi altså til at lave alle de gode valg i livet. Vi er ikke travlt. Vi har ret travlt. Okay, vi har ret travlt. Okay, jeg tror heldigvis, vores mate, han er et beast. Han går... han laver alle de kloge beslutninger. Fedt. Hej, Kova. Hej, hej, hej. Sådan der, så er jeg klar. Måske lige mangler lidt mad, men ellers jeg er jeg klar. Jeg mangler lige en dig. Nej, altså, får jeg dem ikke? Hvad nu? Jeg fik bare ikke de fattige. Jeg mangler en diamond nu. Okay. Jeg har den. Det kan egentlig jeg er godt, udefra. Det kan egentlig godt være, det er smart at købe en økse. Ikke en økse. En chest. Ja. Fordi så kan du lægge pickaxen der i tilfælde af, at du nu skulle gå hen og dø eller et eller andet. Jeg ved ikke, om man mister det. Kommer næppe til at ske. Kan jeg købe en buegård? Det ved jeg. Nej, det tror jeg ikke. Nå. Rip. Rap og rup. Man kunne starte med en, hvis man havde købt et kit. Det virker bare mærkeligt, man så ikke kan købe en. Ja, det må man også kunne. Nu må vi lige kigge efter igen. Nå, der er 1 minut, vi skal være klar til at løbe ind, og så tage de der generators. Ja. Skulle jeg købe gylden æble eller sådan noget? Nej, det må du gerne. Skal jeg købe en diamond pickaxe? Ja. Yeah. Den er købt. Og betalt. Den er i hvert fald købt. Er I klar? Der er 30 sekunder til muren falder. Jeg er overhovedet ikke klar. Det er kedeligt. Jeg er klar. Jeg fik en hjelm. Det er super. Er du også klar til mission? Næh, lige om lidt. Ja, du ser det er bare ud til hovedporten, ikke? Jo, det er bare herude. Okay. Vi skal bruge kamprobdrengen hurtigt, så vi er i stemning. Jeg køber lige en gylden æble først. Fedt kamprob! Gylden æble. Like for sejr. Okay, hvad, er det bare tons, Kåre? Ja. 3, 2, 1, tons. Og så bare ind i midten, og så lige få nogen. Okay, der er de gule, de tonser altså også, Kåre.
Ja, dem skal vi bare slå tilbage. Okay, løber vi bare væk lige snart? Nej, vi skal bare slå dem væk, altså. Men er du sikker på, at, det er, at vi kan det? Hvad farve er det, vi er? Vi er rød. Ja, rød. Jeg fik en god. Der er en grøn ind i midten. Ja, ja. Han løber. Jeg har 8 indtil videre. Hvor damis, du er bare et okay. Iron fyr. Se, så kan I stille jer på hver jeres, hvis det er. Okay. Og så er okay. Der en, der kan løbe frem mellem to. Frem det gør damis. Han har iron gear nemlig. Yep. Så ved jeg ikke, hvor meget mening det giver, men vi skal i hvert fald bare have nogle... Vi kan godt risikere at miste vores mand nu, men... Hvor mange skal, bare skal vi... Hvor mange skal vi have, Kroa? 32 er det bedste svær, og så koster... Åh, der kommer en grøn fyr. Bare lige at tage ham, Demis. Der er en rød mere. Og det er vores. Ja. Så nu har vi 4 generators. Jeg går altså lige rundt og smækker noget booty her. Uha. Jeg smækkede ham ikke helt ihjel. Okay, jeg har 17 stykker nu, Kroa. Jeg snakker en her. En blå body. Han droppede diamanter. Skal vi lige holde øje med ham? Der er gul løber hen mod os. Jeg løber altså lige her, der smækker han. Han skal sagt mig ikke have lov til at nakke vores mand, Kroa. Nej, bare dræb ham. Han har fuld iron gear. Jeg kommer ikke til at dræbe ham. Jeg synes altså, det lækker noget herinde. Det gør det også. Det er vores fordel. Nej, overhovedet ikke. Jo, Kroa. Okay, blå har mistet deres nu. Jamen, det kommer vi også til lige om lidt. Nej. Jo, fordi han er inde hos os nu. Jeg løber. Han smækker min booty, Kroa. Vi er på vej af to mand. Det er ikke så smart, at vi har efterladt midten nu, men... Drenge, kom lige og smæk ham deres booty. Yep. Bliver der smækket? Nej. Han løber. Okay, galen tøs. Kom han overhovedet ind til vores gut? Han står ved siden af den. Okay, så vi køber bare diamond gear nu? Ja, man kan købe med protection, men jeg tror som udgangspunkt bare at købe det billigste, fordi så er vi alligevel rimelig godt med. Okay. Og skal vi have et godt svær, så? Det vil jeg anbefale. Sharpness 1 kan jeg købe. Er det worth? Eller jeg skal vil næsten vente til 2'eren. Hvad koster 1'eren? Nej, jeg køber 1'eren, Kroa. Den koster 12. Jeg har købt den. Hvor mange har du i overskud? Ingen. 1. Okay. Ingen. Jeg mangler 4 fra at kunne købe det bedste svær. Vi kan købe kage, der mission. Fedt. Jeg nakker gul her. Vi skal lige ud til midten nu, fordi at... Er nogen andre, der har den? Der er en, der fra gul, der står og har den rimelig massivt lige nu. Okay. Ud og smæk booty. Han har noget rimelig godt gear også. Og en diamond? Nej, han løb. Nej, han havde bare et godt svær. Jeg tror, det var iron enchanted. Det er bedre end mit svær. Du kommer så. Der med fuld diamond gear, og så siger du, han har godt gear. Han har chainmail. Jeg sagde, han havde et godt svær. Jeg sagde godt gear, men jeg rettede det til godt svær. Det er nok det mest bedre tøsede, svær. Jeg nogensinde har. Det hvor mange skal vi have nu? Det mest tøsede, siger du. Dit skrig er også ret tøset. Nå, man starter med sit gear igen. Ja, yeah. Hvorfor døde du? Jeg prøvede at tage gul alene. Vi har stadig vores pickaxe, ikke? Jo, den har jeg. Så forstår jeg egentlig ikke, hvad pointen er med klister, hvis der er, man alligevel spawner med sin ting. Jeg tror kun, man mister sine ores, faktisk. Ja, jeg tror, vi... Altså, jeg tror, de mistede det, når jeg nakkede dem. Nej, tror jeg ikke. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke kunne tage dem. Hvornår skal vi begynde at tons folk? Hvad skal vi have af gear? Vi kan gøre det lige om lidt. Kova dog. Skal vi ud og se blod? Det skal vi. Så kommer en grøn mand ind der mission. Ja, jeg tror ikke han tør. Altså et godt apple koster altså kun 32 emeralds, så det er egentlig bare at købe sådan en. Kommer. Der kommer gul. Vil meget gerne have vores kroppe. Skal vi bare overgive os? Er de på vej ind i midten? Ja. Nej, jeg er derinde nu. Eller jeg kommer derind nu. Okay, vi var lige ved at overgive os, Kroa. Men hvad med det? De er lidt bedre gear end mig. Ja, de er også bedre gear end mig, tror jeg. Men ikke bedre gear end Kroa. Ah, nej, Kroa er den tonser, han kommer bare tyrene. Helden Kroa. Det kalder de mig i byen. Skal vi have ham dernede? Og der kommer en fuld fyr her. Prøv at lægge det til vores fordel. Det er det, jeg siger. Har du pickaxen? Ja. Så bare, okay, så kom med. Så går vi ind, altså. Vi dem? Nej, bare os to, tror jeg. Nå, okay, der kommer en gut mere med. Men så går du ind, smadrer blokkene, så smadrer jeg... Okay, gul har mistet deres, så vi behøver ikke. Nå, vores er også nu død. Nej, vi skal overtage grøn, vi skal overtage grøn. Det måtte ikke ske. Jo, det er lige meget. Vi skal bare overtage grøn. Så kører vi hos hans villager? Ja. Nej, vi skal bare tage deres wither ud, og så... Jeg skal også købe nogle nye ting, for jeg har ikke særlig godt stof, Kroa. Nå, ja, det gør du bare. Jeg har 64 emeralds. Der står to hernede. Tre hernede. Ja, men de har læder arme over ham der. Ha! Noobs. Hold.
Oh, Damis går bedst. Jeg ved ikke, hvad de har gang i. Det er da virkelig skrald, det de har gang i. Skal jeg komme ind og grave? Nej. Han er død nu. Åh, det er en fest, det her. Okay. Hvis du er fanget, går. For fuck's sake. Men det er satme dumt, det her. Vi kan ikke komme ud. Der er en grøn. Det er Michelin, vi er fanget. Kom ind og redde os. Kan du ikke lige smadre den udefra? Jeg kunne ikke. Du døde? Ja, jamen der kommer en. Er du død nu helt permanent? Ja. Ej, Kova, det er satme fjollet, det her. Det er satme noob moves, det her. Jamen. Det er en dårlig måde at tabe på, det er det. Okay, ja der. Vores team kommer op. Red os. Red os. Jamen, hvorfor hopper du os med ind? Hvorfor redder han os ikke? Save os. Sådan der. Jamen altså. Det var da også lidt fjollet. Ja, der er nogen, der vil sige, at jeg fik mig dræbt. Nogen vil sige, at du bare skulle have hjulpet os, så kunne vi have hjulpet dig. Jeg var ikke gang. Ren og jeg synes også, det var det mit. Nå, jeg køber lidt godt app. Det er ikke dårligt, det er rimelig godt. Det lyder ret godt. Godt. Jeg har købt Protection 2. Kan jeg få mere end Protection 2? Nej. Er I klar? Så skal vi jagte folk ned nu. Ej, jeg er ikke kaptajn, men jeg er slet ikke klar. Der står to i midten. Nice, så går vi lige ind og nakker dem. Nej, der er tre. Vi går ind og nakker dem alligevel. Det er gul, ikke? Jo. Og de er okay gear. Jamen, jeg har det godt. Det er jo lige snart, vi nakker dem nu, ikke? Altså, så er de ude fra. Jo. Okay. Oh. Fortjent. De har set jer. Kora, pas nu på. Jeg har godt, Apple. Nå. Bare go, Kora. Go, Kova. Go, Kova. Vi ved ikke, han kan. Han er supermand. Go, Kova. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan ramme nogen. Jeg tror, det er jeg, du er død nu. Han er femmer. Jamen, det er awesome Adam. Kom nu her, 1, 2, 3. Men det er jo helt ekstremt, det her lag. Han er... Kora, kan du ikke lige hjælpe mig med at fange awesome Adam her? Jeg er på jagt efter ham her, og jeg har et eller andet. Kora, okay, der er en, der... Awesome. Nej, Adam. Oh, jeg kender ham. Oh, nice. Så mangler vi kun en fra gul og en fra grøn. Han står og gemmer sig heroppe. Oh, jeg har mange emeralds nu. Det hedder han ikke. Jo, han er der. Så er den der. Så mangler bare en fra det grønne hold. Ved du, hvor han er, The Mission? Overhovedet ikke. Jo, han er oppe ved det blå. Han har ingenting. Oppe ved blå? Nå, han er derinde. Ja, jeg kan godt se ham. Jeg kan ikke se ham. Han er løbet ind til blå. Okay. Og hopper op og samler jern. Og nu dør han til zombier. Nej, det er imponerende. Okay, Kora, vi må kun bruge træsvær til at nakke ham. Har du et træsvær? Ja, det havde jeg nemlig. Hey. Det havde jeg ikke. Det skulle være mit kill, Kova. Jamen, men du vandt det, ikke? Spil. Eller det gjorde du, men... det var hyggeligt, og det endte godt og alt muligt. Ja. Trods af, det var første gang, jeg spillede det. Ja, og I døbede lidt. Men... og man kunne næsten ikke se, det var første gang, jeg spillede det. Nej. Jeg synes, I gjorde det godt. I kan være stolte af jer selv. Tak, Kova. Og tak til folk, der sad så med. Smid mig gerne like, hvis I kunne lide den her video. Vi ses igen næste gang. Like for sejr. Like for sejr. Farvel. Farvel.